på tudens For jeg er et hul i helvede. Hamse, din stream lægger fucking meget. Fucking lortestream, hvis du skal streame, så til at få en bedre computer. Eller bedre internet, som er bedre end 5. Nej. Hvis I bare løber fra en trappen, det eneste I gør engang at gøre seng til sidst minut trappen. Ej, du må altså ikke bande. I løber bare ud fra en trappen. I skal løbe ud for en trappen, hørte I ikke, hvad han siger, eller hvad? Nå, jeg hørte det godt. Hold stille for at komme ud fra en trappen. Nå. Der er den sidste, vil du overgive dig? Jeg går altid lige ind i Medic. Tak. Ja, løb. Hvad laver I? Ja, han free killer. Din mor fik eller? Ja, på noget LR. Ja, jeg er klar. Hvad skal vi spille, hvad, drenge? Prax, har du vist, hvad det? Skal vi spille den der, Jeg har video af det her. Så er det. Ja, jeg mener Bo. Eller, Prax,